Godmorgen. Mit navn er Ruth Carlsen, og jeg er nylærer på Sundhedsskolen. Og mit speciale er solen. Nej, Mark. Jeg lærer du nyt opskriver venner. Nej. Jeg hader nylærer. Jeg vil ikke gøre det. Jo. Nej! Jo. Nej! Ingen har svaret mig guitar. Det må kræves hårde metoder. Jeg elsker Kate. Og ham der Slok af Bob. Han er her. Jeg har fået fest, og jeg er blevet til. Jeg har fået 10 sekunder. I filmfilmen. Han bliver pinlig berørt.